Ist doch Frostzeit. Altså det Lego Mindstorm, og det har vi sådan, altså jeg vil ikke ligefrem sige, at jeg forventede, at det var her. Men jeg tænkte i hvert fald på, at det kunne være en mulighed, at de havde det, fordi det er en god måde at lære at programmere ting på. Og et godt sted at starte. Ja, så jeg ville gerne have det derhjemme, men det er måske lige dyr nok. Den ligger i en temmelig høj prisklasse med alt det her ekstra, eller jeg vil kalde det ekstra udstyr, men det her specielle del, som ikke bare er normalt for Lego. Fordi det er det her programmerbare systemer. Man kan programmere det sådan, at der er et program, man kan få installeret på computeren, enten via CD. Man kan også godt få det via nettet, og det er meget nemt. Det er ligesom, som man bare sætter nogle byggesten, så kan man bestemme, om den skal dreje det eller ej. Når man så er færdig med det hele, så kan man så sætte et stik herinde, overføre det, og så trykker man bare på den orange knap, så virker det. Jeg vil egentlig gerne bygge en robot. Det kunne jeg godt tænke mig. Det kunne være ret fedt, sådan at den kunne gå og det hele. Jamen, det er en af de rigtig fede ting, indtil videre ved at gå her. At vi bare sådan set kan sidde og lege i timerne. Men det er jo ikke det, vi gør. Vi skal lære at programmere. Og det er en god sted at starte. Og det er fedt, det er rigtig fedt at lege med.